Jamen, jeg er mega spændt på den her oplevelse her. Det er jo ligesom ikke noget, jeg har været vant til før. Det her ligesom at bruge tegnsprog i hverdagen og ligesom smide hørelsen ind på håndboldbanen, det er ikke noget, jeg er opvokset med. Så jeg er mega spændt på det her, og det er ligesom et nyt skridt for mig i hverdagen. Men jeg er mega klar for ligesom at få de her erfaringer med i bagagen. Og så glæder jeg mig rigtig meget til at komme afsted. Det var selvfølgelig en kæmpe oplevelse at være med. Og det var virkelig noget, jeg gerne ville, men jeg tænkte ligesom den der tanke med, hvad gør jeg, når jeg ikke kan forstå folk? Jeg kan ikke finde ud af tegnsprog, jeg har ikke været vant til det i min hverdag, men jeg synes efterhånden, at det begynder at blive nemmere og nemmere, når man er til samlinger, når man lærer det skridt for skridt, og det bliver ligesom en behagelig følelse at være i, og så tænker jeg bare, at den kommer hen ad vejen, eller så prøver jeg bare så godt jeg kan med den viden, jeg har, og det kropssprog, jeg kan bruge.